Today, der får Ulla Henriksen mor besøger en rigtig businessman, og Ulla, han skal forkæle ham som en lille baby. Hvad er klokken? Jeg ved det ikke. Hvor bliver Ullas honeybunny af? Jeg glæder mig meget til at se, hvad det er for en ung herrebis. Dag. Der har vi ham. Dag. John Haydon. I must say you look absolutely astonishing. Ja. You are a sweet potato. Ja. I would like to go down on you. Ved du hvad, nu skal du høre. Det her Ulla-musen, han skal gøre for dig, det er, at du skal forkæles som en lille baby. Ja, det er bare fordi, jeg er så lidt travlt i det, fordi jeg skal sådan at... Nej. Men det er fordi, jeg har så meget travlt. Altså, man kan jo tydeligt mærke, at han er en businessman, ikke? Oh my god, han er travlt. Det kan man bare mærke fra ham from the start, da han kom ind. Du hopper så lige den her vasseskud. Jo, tak. This way. He is so hot, I gotta hurt myself. Sådan der. Han var sørme ikke færdig nu med at klæde om. Naughty boy. I must say, I am excited. Well, John, er du klar til at få en treatment af Ulla, så du kan føle dig som en baby? Ja. I must say, I just love the smell of a man in the morning. Oh, I feel like a silly boy. Det, du skal have nu, det er en special treatment af Ulla. Men nu vil jeg give ham en special Ulla treatment, nemlig en atomic hair remove, hvor vi fjerner alle hans hår i en ruf. Right down his alley. Oh my god, I'm a naughty boy. What a silly kind of a guy I am. Nu skal du bare relax and enjoy. Nu hører du et lille nips af en tændstik, der bliver strøget, og kaboom, så går det hele bare som det skal. I must say, det må nok sige, at det var en behandling, der var lidt mere effektiv, end jeg havde regnet med. Han behøver i hvert fald ikke lige at tage sol foreløbig.